Jeg sad i venteværelset hos advokatfirmaet Hoffmann und Partner i Leipzig og forsøgte at holde vejret roligt. Poleret træ, flimrende neon, dæmpede stemmer bag frostet glas. Romy var sent, lugtede af dyr parfume og satte sig 2 stole væk, som om fattigdom kunne være smitsom. Har du vænnet dig til parkbænken B, der daterer R-Bell, hviskede hun og smilede snævert. Jeg sænkede mit blik til mine foldede hænder. 2 uger tidligere havde jeg lært i kulden på flodsletten, hvor usynlig en person kan blive. Natten, der skar alt fra hinanden, blev våd af regn og skingrende. 2:11 ringede telefonen, og politiet sagde ordene, sænk hjerterne, ulykke, alkohol, Thomas, ingen chance. Ved begravelsen lugtede kirken af stearinlys og liljer. Rom stod ulasteligt ved siden af mig i sort silke og lavede næppe hørbart gift i mit øre. Jeg ville have knust ham med mine bekymringer. Jeg ville have gjort ham træt. Jeg ville ikke have sagt noget. Hvordan forsvarer du dig mod et hul i livet? Vi boede i 2 år i mit hus på Rosenvej 247. Thomas blev pensioneret. Det er lettere at komme på arbejde i byens centrum. Romy havde aldrig kunnet lide det. Aftenen efter begravelsen kom hun ind i køkkenet. Hendes ansigt som om det var lavet af glas. Så er det nok. Du er nødt til at flytte ud. Jeg lå kort af mit hus af gammel vane og blev tavs, da hun viste mig kopier af gamle dokumenter, som hun ville få mig til at tro på. Ejendommen var for længst blevet overdraget til Thomas. 3 dage, sagde hun, jeg har brug for plads til at sørge. Jeg pakkede 2 kufferter og en indkøbspose. År af livet, båret baglæns gennem døren. De første par nætter sov jeg på en bænk i Floodplain Park. Byen holdt mig varm i vognen, en bager, der gav mig filterkaffen billigere, et bibliotek, hvis hoved fru. Den midlertidige bopæl på Marienstra Døbe havde en venteliste, så jeg blev forsigtig. Når supermarkeder lægger brød ud, hvor du kan sidde i fred, når du betaler for en espresso, hvordan man læser ansigter, der ser igennem dig. Sult er højt, ensomhed er højere. Jeg begyndte at tale stille med mig selv, så min stemme ikke ville glemme, at jeg eksisterer. Da assistenten kaldte vores navne den grå torsdag, følte jeg ikke længere vrede, bare en underlig ro. Jeg var klar til at lægge sandheden pænt på bordet sammen med uddraget fra matrikelregistret, som har båret mit navn siden 1987. Dr. Hoffmann bestilte sine papirer, botser og læste tal nøgternt op. En konto med en lille saldo, en bil, en 4, en koekvivalent plus gældskredit-kort, et privat lån, hospitalsregning. Romys smil blev tyndt, og huset, spurgte hun pludselig hårdere af. Den tilhører Thomas. Notaren løftede et øjenbryn. Vi har ingen fast ejendom i hans navn. Jeg lægger min kuvert, fordi det er min. Han tjekkede jordregisterekstraktet, vendte gennem meddelelsen om annullering af pant, nikkede. Mrs. Hartmann er eneejer af Rosenvej 247, gældfri siden 2015. Romys stol krassede over parcel. Han betalte raterne trods alt. Jeg trak vejret. Han hjalp mig med elektricitet, med køb. Jeg tog mig af resten. Hun ledte efter støtte i sit eget ekko. Af hvad? Du bor på pension. Det var det, de antog. Jeg skubbede en anden konvolut over. Der var stille år i papirform i den. Lejeindtægter, uddrag, aktier, Pleje-Pedden-passage, et lille indkøbscenter, 3 gamle bygninger i S. Pedvorstadt, et parcelhus på Kirchvej, et lejrnær B2, en hytte i bjergene, har længe været udlejet som sommerhus. Dr. Hoffmann las. Hans tone blev respektfuld. Dette er omfattende. Rom stirrede på tallene, som om de kunne blive mindre igen. Hvorfor ændrede du dig aldrig, fordi penge står overfor? Jeg sagde, jeg vil have Thomas til at ringe til mig om søndagen, fordi han savner mig. Ikke fordi han vælter sin arv. Højre pegende finger. Hvis du kan lide denne historie, skal du abonnere på vores kanal nu, så du ikke går glip af nogen. Jeg forklarede, hvad jeg aldrig klart havde sagt til Thomas, at jeg under tiden tillod det, han kaldte morproblemer,
så han kunne føle sig nyttig, at hans far havde efterladt mig tålmodigheden med tal, at jeg stille og roligt havde investeret i årtier, fordi hvile bringer mere end svulmende. Og derfor lukkede jeg og lagde det sidste ark foran Romee. Har du præcis 3 dage? En officiel udsættelsesordre. Dr. Hoffman rensede halsen. Det ville være klogt at søge juridisk rådgivning, fru Thompson hviskede på hende. Hendes hænder blev hvide ved bordets kanter. Vil du virkelig sætte mig foran døren? Jeg kiggede på hende. De sparkede mig ud, da jeg var svagest. Forskellen. Jeg gør det lovligt. Det regnede finere, især udenfor. Jeg lagde dokumenterne i lommen. Da jeg lukkede kontordøren bag mig, indså jeg, hvor høj stilhed kan være, når den ikke længere druknes af frygt. Jeg gik hjem til mit hus med min nøgle. Romeis stod allerede i køkkenet, som om vinden havde båret hende ind. Tasker, fakturer, en brochure til en designersofa, der endnu ikke er bestilt. Vi kan ordne dette, hun sagde. Honningens stemme. Jeg har en jobsamtale. Jeg kunne betale husleje. Jeg har studeret business administration. Jeg hjælper dig med porteføljen. Jeg åbnede en skuffe og lagde 3 mapper på den. Ombygningsplaner for plejepladsen, loftlejligheder øverst, en større renovering på Kirchvej, et koncept til Harrypladsen, yderligere 2 værelser, barrierefri. Hvad har jeg brug for din hjælp til? Spurgte jeg roligt. Hun sank ned i stolen. For første gang så hun virkelig træt ud. Og hvad sker der nu? Du pakker. 27 dage. Hun forlod huset 3 uger senere. Dyre gardiner forblev. Jeg donerede dem til det sociale stormagasin. Jeg begyndte at tale højt igen til mig selv, til Thomas, til dem, der lytter til mig af gammel vane. Hytten i haven fik et nyt navn og en ny opgave. Gammel ven, et hjem for ældre hunde, som ingen andre ønsker mere. Embedsdyrlægen drak kaffe på verandaen ved det første inspektionsbesøg. 3 frivillige hjalp med fodring. Hun tog bøger med fra biblioteket til et lille læsehjørne. Max, en 12 år gammel, hørehæmmet mongrel, kunne godt lide at falde i søvn på mine fødder. Han snorkede som en harmonika, der havde glemt at være trist. En aften ringede telefonen. Detective Morrison, sagde en rolig stemme. Det handler om Romy Thompson. Jeg satte mig ned. De havde fundet dokumenter med mit navn på hende, prøvede kreditlinjer, forfalskede fuldmagter, fotos af mig på parkbænken som bevis for påstået demens. Ansøgningerne blev droppet, men forsøget var strafbart ved lov. Vil du indgive en klage? Jeg kiggede ind i gården, hvor en gammel bendy forsøgte at forstå en sommerfugl. Ja, sagde jeg. Jeg vil. I præsidiet underskrev jeg. Sarkopien, så hvor lille ondskab ser ud, når den skal være på papir. På vej tilbage lugtede det som regn. Hundene hilste på mig, som om jeg var vendt tilbage fra en tur rundt i verden. Jeg satte et nyt foto i rammen på mit skrivebord. Ikke Thomas i jakkesæt, men Thomas med en hvalp i armene og snavs på knæene. Nogle gange er hukommelsen ikke et spejl, men et vindue, som du endelig åbner. Da solen sank bag granerne, tællede jeg stille de lyde, der var tilbage. Forts på træ, næppe, ånde, som mørkner i søvn. 12 hunde, som ingen andre ønskede, havde et sidste godt sted her. Min formue voksede. Bygningsarbejderne satte den næste redning til et andet tilflugtssted på den anden side af staten. Men rigdom føltes anderledes, end det plejede. Ikke som tal, mere som varme i et rum, der var koldt om morgenen. Jeg tænker ofte på, hvad Thomas ville have sagt. Sandsynligvis ville han have grinet og kaldt mig sin urokkelige mor, og så ville han have sat sig på gulvet med Max. Nogle gange tager det et fald at gå oprejst igen.